Hey, hvad så? I dag så skal jeg lave en lidt anderledes video, fordi jeg skal nemlig lave en tutorial på, hvordan man laver en YouTube-kanal. Så, og forresten så har jeg lige Rasmus i baggrunden på Skype, så sig lige hej, Raller. Hej. Ja, okay, men så når jeg lige går ind på YouTube, ja her, så trykker I op i højre hjørne, her på den blå knap, på Sing In. Og så ja, så kommer du her ind til, hvor du enten kan, hvis du har en e-mail, så indsætter du den bare der. Men det er ret nemt, hvis man har en e-mail, så den her video er mest til dem, der ikke har en e-mail. Så hvis du ikke har en e-mail, så trykker du hernede på Create Account. Her, så det gør jeg. Og så kommer du her ind. Og så, ja, så gør du bare det, der står. Det kan jeg lige hurtigt gøre. Hvor jeg hedder Ole. Og så mit efternavn. RC. Det hedder vi bare. Og så e-mailadresse. Så hernede, så hvis I ikke har nogen, så trykker I her, I will like a new Gmail address. Og så ja, så er det allerede @gmail.com bagved. Så der skulle det bare, så hedder, vi hedder RC, RC, ja, godt navn. @gmail.com skal I så husk at skrive bagefter, når I skal skrive den hele. Og så en password, det er sådan lidt lige meget. Det må I gerne vide. Jeg skal alligevel ikke bruge den her e-mailadresse. Så der hedder vi bare det samme. RC, RC. Og så var den for nem? Nå okay, så hedder vi RC 1 2 3 komma RC 1 2 3. Den er rigtig svær. Tror jeg. Den er god. Eller hvis den ikke er god, så er der et eller andet galt. RC 1 2 3 komma RC 1 2 3. Er det det samme? Nej, det er det ikke. Okay, jeg bliver nødt til at skrive den hele om så. RC 1 2 3 komma RC 1 2 3. Oj. Yes, man. Så er det det samme. Okay, så siger vi er en dame. Fordi ja, det vil jeg gerne prøve. Okay. Ej, det vil jeg Okay, en dame, der hedder Ole. Det er meget realistisk. Det er lige meget. Nå, fuck. Der er ikke 98 dage. Det er lige meget, ja. Vi hedder 8 female, der hedder Ole. En dame, der hedder Ole. Ja. Det kan være, hun er transvestit. Nå, lige meget. Okay, og så er vi født i 1987. Altså, mobilnummer, det behøver I ikke skrive. Jeg behøver heller ikke skrive, hvis I har en e-mailadresse. Så hernede, så skal man bare skrive, hvad for et nummer, der står på billedet. Og her står det så 85. Ja, 5185. Og så trykker I på next step, når jeg har skrevet det. Og så scroller I bare helt ned. Eller altså, hvis I vil læse det, så kan I bare læse det, men det gider jeg ikke. Så scroller I helt ned og trykker I agree. Og så her, så skal I indtaste jeres mobilnummer, så kan I enten gøre sådan, så de skriver en sms til jer, eller sådan, så I ringer til jer. Altså, Google ringer til jer og siger det. Men jeg gør bare sådan, så der kommer en sms, så det gør jeg lige. Så men jeg sætter den lige på pausen, så I kan se mit mobilnummer. Så ja, nu har jeg så indsat mit mobilnummer, og så trykker du så på continue, tror jeg der stod, bagefter ens mobilnummer. Og så, så kommer det her frem. Verify your account, og så får I en besked, der kan gå lige fra, der står også der, det kan nogle gange tage op til et kvarter, men det kan også tage bare 10 sekunder. Men min kom så efter 10 sekunder, så ja, så skriver vi lige koden, jeg fik. Ja, det er 58, 63. 58, jeg fik ikke femtallet med. 58, 63, 53.
Ja, så den er på 6-tal. Og så, ja, så trykker I continue, og så welcome to YouTube. Så er I stort set klar, så trykker I continue to YouTube. Og så når I har gjort det, så, fordi I er ikke helt færdige nemlig, så trykker I heroppe. Og så trykker I, eller gør I? Eller nej, I trykker på min kanal. Og så siger den, hvad man hedder. Og så, ja, jeg hedder bare Ole RC. Og så create channel, og så, ja, så har jeg så en kanal. Så det var den video, den tutorial. Så, men tak fordi I så med, og vi ses i en anden video. Vi ses.